YouTube! Halløjse. Come on. Optager du din mor, Magnus? Nå, jeg troede du sagde, min mor optager mig. What the fuck? If you hating, you just need some pussy. Hvor kom det fra? Er din mor? Har du set dit eget billede? Ja, mig? Nej, ikke dig. Ikke dig. Din mor. Og det var det her. Hvor er du var klar. Du er så klar. Markus. Markus. If you hate this, you just need some pussy. If you hurt it, you just need some pussy. Hvad? Det er jeg også på. Ej, nej, det er jeg ikke. Nej, bro, jeg bor i en kælder for helvede. Ikke på den måde, Magnus. Magnus, ikke på den måde. Altså, han har været nede i kælderen på hans hus. Det vil sådan set sige, at jeg har helt underetage for mig selv. Og lige så kan du fandme spille den af, og helt vildt. Ja. Gør du nogensinde det?